Hej, jeg hedder Daniel Knudsen. Jeg kører som assurandør for GF Forsikring her i Ry. Vi har vores lokale kontor inde i Skanderborg, og så er vi overskudsdeling på vores forsikringer. Jamen det, der betyder, at jeg er lokal assurandør i Ry, betyder, at jeg kan komme ud og besøge jer, og vi sammen kan gennemgå jeres forsikringer. Vi kan finde det behov, der passer til jer, og så kan vi lave en perfekt løsning til jer. Kontakt mig, hvis du ønsker et forsikringstilbud. Jeg glæder mig til at høre fra dig.